Ja! Dennis, vil du lige dokumentere, at der er fint fremmøde til vores demonstration? Ej, det er den forkerte mundering. Ej, klubben er. Jeg har fundet en god en melodi til møderste. Du plejer at elske at føre dig fra. Du må godt bare se her. Man kan også have brudt. Kom nu. Kom nu. Drenge. Kom nu. Du er ikke med bjørn. Lille. Hjerne. Det er ikke sådan. Men vi er ikke fanget. Er de bruger tid på sidste skalle, er fordi intet fornuftigt at lave. Kom og op og slås. Vi vil bare hygge os. Og for fanden blev det danske samfund af. Når vi fester, får vi slag. Så! Jump, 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 jump! Ja, kom ind. Hold nu kæft, du ved ikke, hvor du kæder dig. Woo! Stem til sheriffen! Så skulle det være dig. Sød bjerne. Ja. Det er ikke mig, der har startet en Facebook-gruppe og brugt hele min tid på det. Det er Vi vil gerne have en øl. Jamen, det skal I ned og snakke med borgmesteren om nu. Skal vi det? Ja. Giver borgmesteren bajer? Det håber jeg da. Det håber jeg da. Der ringede og sagt, vi kom. Så et eller andet, det må han da diske op med. Kom, skru nu op for den. Skru helt op for den. Skru op. Den er skruet op. Er det skruet op? Er det skruet op? Så er det overhovedet med den. Sjæle! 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 Sjæle!
Club Speciale! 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 Borgmesteren vil ikke tage imod, fordi at han tør ikke at komme herned og stå over for sandheden, at vi skal have en ungdomsklub. Ja. Meget beklageligt. Meget, meget, meget beklageligt. Men jeg vil lave statementet her. Jeg håber, at vi kan lægge det på YouTube. Og klubbens mening og formål, det er at have åben i hverdagene imellem 15 og 20 til lektiecafé, EDB-kursus, CV-kursus, praktikpladser i samarbejde med arbejdsformidlingen, lærepladser i samarbejde med arbejdsformidlingen, begå det sociale på arbejdspladserne, begå sig socialt i hverdagen og i nattelivet, hjælpe ungdommen til sociale problemer i samarbejde med kommunen og en socialrådgiver. Dertil kommer der selvfølgelig, at medlemmerne skal have krav på deres fester i weekenden, og vi alle ved jo, at vi er i 2010, hvor det ikke er røde sodavand. Beklageligt. Klubben har altid 2-3 dørmand og 1-2 floormanager og 1-2 bartjener samt et formand hver weekend til at passe på medlemmerne. Klubbens beliggenhed skal selvfølgelig rykkes, og vi skal gerne have den 1 kilometer væk med Silkeborgs Kommune. Hjælp selvfølgelig. Klubben har i dag 492 medlemmer. Jeg gentager. Klubben har herved 492 medlemmer, som der skal findes en løsning på. Ungdomslokalet stilles til rådighed fra kommunen. Vi støtter til lektiecafé, til støtte af ungdomsuddannelse og muligheder, til samarbejde og social medarbejde fra kommunen. Vi håber på, at det vil blive hørt snarest, når der er brug for det til ungdommen. Slut over.